skal være helt ærligt sige, at vi er ikke sådan super eksperter på hverken Cameroon eller Chile, men vi har dog siddet og gravet lidt ned i statistikker, og selvfølgelig også i odds på den her kamp til Confederations Cup, hvor de afrikanske mestre altså møder de sydamerikanske mestre. Ja, så. Og netop styrkeforholdet mellem de to kontinenter, mener jeg, klar, der er i sydamerikanernes favør. Læg dertil, at Chile kommer med både Alexis Sanchez og Vidal, to powerspillere, og hvis der er mere på tanken til, at de kan komme med de her maxaktioner, som de lever så meget af, så mener jeg, det bør gå Chiles vej. En stærkere trup, et stærkere hold, og også på et højere niveau i deres kvalifikation til daglig. Jeg spiller ret markant på Chile. Chile minus 1, Asian. Jeg er ikke helt så overbevist om, at de netop har kræfterne til at gå ud og gennembanke et hold som Cameroon. Ja, de spiller på papiret er fremragende, men det er tredje sommer i træk med en slutrunde. De har spillet og vundet Copa America de sidste to somre, så det er mange kampe. Her var den der jubilæumsudgave sidste år, så de fik en ekstra slutrunde. Ja. Så det er mange kampe, de spillere har spillet. Og det er så tredje sæson i træk, de først skal slave sig igennem en lang sæson, og så spille en sommerslutrunde. Hvor mange kræfter er der tilbage? Cameroon, de var outsider at best. I mangler et dansk ord til Afrika-slutrunden i bedste fald, i januar, og går alligevel hen og vinder, fordi på trods af, at flere nøglespillere i utilfredshed havde meldt afbud, det har næppe skadet sammenholdet i truppen. Og det er første kamp, de har stadig et eller andet at have et vist håb i. Så jeg forestiller mig et forsigtigt udlæg og spiller et kryds i første halvleg, at Cameroon i hvert fald ikke er bagud ved pausen, trods alt. Hvad får du for det? 1,55. Jeg hopper med på din morgensak, for jeg har også kigget Chiles vej. Og for at booste odds, så kommer vi over os to, hvad de vinder. Gør det nemlig. Og vinder de kommer ind, så får pengene til. Jeg sidder også og kigger på det der styrkeforhold. Cameroon tabte forleden 4-0 til Colombia i en træningskamp. Jeg ved godt, det bare var en træningskamp. Mens Chile slog Burkina Faso med 3-0. Det var altså igen nogle sydamerikanske møder. Så hvis vi kan lægge noget som helst i de der... Der var mange bonuspoeng på flyrejser i de kampe, ja. Kan jeg sige. Ja, no. Så der er noget som helst, vi kan lægge i... Hvis jeg lige må skyde ind her, der kommer Cameroon altså fra en kvalkamp i weekenden, og har en træningskamp på vejen til en Confederations Cup. Jeg tvivler meget kraftigt på, at de har gjort alverden ud af den kamp mod Colombia, som lige kommer fra 2-2 mod Spanien. Nu skal du lige lytte, hvad Anders har at sige. Det lyder fornuftigt. Det er også, jeg maner bare til forsigtighed, trods det resultat. Jeg synes, det er svært at kalde, og vi kommer heller ikke til at bruge hverken halve eller hele opsparinger på den her kamp. Fordi det her er to hold, som jeg rigtig gerne vil se i aktion første kamp, før jeg begynder at kloge mig mere på dem. Så lad os lige få se, hvordan de kommer fra land. Men jeg tror, hvis jeg skal spille på en vinder af kampen, at det bliver chilenerne, de sydamerikanske mestre. Og så for at booste også, så tror jeg på, at det bliver meningen.